Hej Anna, du får lige en kort videoguide til, hvordan du håndterer dit menu her, som du ser her. Det du som udgangspunkt skal gøre, det er, at du skal ind under udseende, og så skal du finde den der menu, eller menuer. Så får du det her vindue frem. Og som udgangspunkt, så har du samme menu i toppen heroppe, og du har den også hernede. Men du kan faktisk bestemme, om det skal være den samme menu. Der kan du vælge eksempelvis her, der kan du se, at den er sat til både primary og top menu. Topmenuen, det er den, du finder helt heroppe. Primary menu, det er den, du finder her. Hvis det er, at du vil oprette separerede menuer, jamen så opretter du bare en ny menu her, og så kan du eventuelt kalde den topmenu. Og så alle de menupunkter, du smider ind i topmenu, de bliver vist heroppe. Men nu prøver vi lige at hoppe tilbage, så du lige kan få lov at smide de her kategorier ind. Herude i venstre side, der har du alle dine sider. Det vil sige alle de sider, du har oprettet på din WordPress. Og herunder shop og så videre. Du kan se, at de er sådan set lagt over herover. Du kan også selv styre rækkefølgen af, hvordan de skal vises. Men det du vil bruge, det er, hvad hedder det, kategorier. Så den du skal finde, det er produktkategorier. Og der vil du kunne se, at du har alle dine produktkategorier her. Og der vinger du bare lige af og trykker tilføj. Så kommer de herud og ligge. Så kan du trække i den sådan her. Så kan du se, så når den lander herude, så er den faktisk et undermenupunkt til den der shop. Så hvis jeg gør sådan her, så siger jeg sådan der, og sådan der. Du kan også gøre det, hvis det viser sig, at du har, hvis du får et produkt, der er børnepoloer eksempelvis, så kan du gøre det, at du smider børnepoloer ind til at være her. Så vil det sige, at hvis man holder musen over shop, så kommer der to menupunkter ned, og hvis man så holder musen over poloen, så kommer der et ekstra menupunkt ned. Men nu lader vi den bare lige være sådan, som du nu har beskrevet. Hvis vi så trykker gennem herover. Så hvis jeg hopper ud i shoppen her og opdaterer en gang, så vil du kunne se, at hvis jeg holder musen over shop, jamen så kommer der de her tre undermenupunkter ned, og det er så dine kategorier. Det er sådan, du gør det. God arbejdslyst.